Ja, så skal vi, mine damer og herrer, vende os mod, om jeg så må sige, i den grad hjemlige græsgange. Og det er som at komme fra Kejserens Palads ned i Muddergrøften, når jeg nu skal... Ej, det er også urimeligt, men det er bare, man kan køre lidt på et adrenalinsus her. Og så skal man tage vel imod praktikant, mine damer og herrer. Men det er en praktikant, der står mit hjerte meget, meget nær. Vil I ikke være søde? Tag vel imod Thomas Gårdsvig, mine damer og herrer. Ja. Thomas, oha, can't remember Danish language. How good you look. Du er en af de gæster med de længste ben, vi har haft i dag. Så kan jeg da heller ikke huske, hvad du hedder. Nej. Thomas, ja. Du er en flot fyr, men det er jo ikke gjort med det. Nej, nej. Du er i lære her, det og det synes jeg ærligt talt, det har vi talt om. Det var godt, så var det, du peakede lidt tidligt, og så var det, at vi var nødt til at tage et halvt år til. Det vender vi tilbage til foråret. Ja. Men du har jo lavet noget til os her i dag i anledning af, at det er jul. Det er jul, det skal være et lille juleindslag. Mm. Husker du Robert? Ja, i den grad. Jeg tror, vi alle husker jo Robert. Jeg vil sige, lige må gå ind her på Robert, lige og hive ham frem. Så sige. Der har vi Robert her. Det var Robert, der vandt konkurrencen. Den store... Tirsdag 10-10 konkurrence, fuldstændig korrekt. Hvor man kunne vinde enten et barn, eller også en rigtig, rigtig stor bunke cola. Ja, og hvad gjorde han? Ja, han vandt så colaen, ikke? Han valgte, og det var ikke rigtig noget, vi havde regnet med. Det er ikke nogen hemmelighed, at vi havde faktisk lidt satset på, også fordi du ikke mindst været helt nede i Afrika. Ja, der er langt. Det var ikke over i Atlanta at se, hvordan de tabte cola, vel? Nej, nej. Eller ude på Dadego. Nej, det var nede i Afrika, men det var spildt gud over på Balle, Lars, for han ville have noget cola, eller hvad? Jo, det ville han. Det ville han. Og, det og værre var det heller ikke andet, end, så har du været, hvad? Så var jeg i Sorø og besøgte ham nee. Med lidt, lidt cola til ham. Ved du hvad? Det er en slag, det skal vi se. Inden vi gør det, så har jeg da også lige en lille gave, som Robert har lavet. Nej, har du gave til mig? Ja. Ej, det skulle du da ikke have gjort. Nej. Ej, den, ved du hvad, den er jeg glad ved. Den er fin, den skal stå herovre ved øllen. Hvad har du til mig? Skal du også have en absolut jul? Se det, værsgo. Nu! Det er den med de gode forslag. Nu skal vi se. Ej, men den er jeg altid glad for. Er det noget, de har lavet nede i Sorø? Det er Robert, der har lavet den. Har Robert? Ej! Jeg brugte lidt om prisen, men den er stadig flot, ikke? Ja, den er stadig lidt varm. Har du siddet på den? Den har været nede i... Den har været nede i Robbys pose. Sådan, så skal den da også sidde der. Jeg har haft den anden i Robbys pose. Det vil sætte mig ikke. Regner man skulle sige, når man står op i morges. Lad os se indslaget med Thomas i Sorø. Hej, Robert. Goddag. Goddag, jeg hedder Thomas. Ja, hej. Du ved gerne selv godt, hvorfor at, jeg er her. Ja, vi har vundet en konkurrence over med Anders Lund Madsens show. Lige netop. Med billedet? Ja, mig er en torsk, jeg har fanget. Ja, dig er en torsk, ja. Velkommen. Hej, Steffen. Og det var Steffen, som tog billedet, er ikke rigtigt? Jo, det er rigtigt, ja. Vil du godt lægge ud med at sige tillykke til jer? Jo, tak. Jo, tak. Det er fantastisk. Hvad er det for et sted, det her? Et sted fra psykisk syge. Hvad er din sygdom? Jeg er skizofren. Hvad vil det sige? Jeg hører stemmer og ser nogle ting. Du siger, du hører stemmer? Hvad siger de? De siger alle mulige underlige ting. Og nogle gange nogle sjove ting, nogle gange nogle alvorlige ting. Hvad siger de, når de siger sjove ting? De siger... Ja, hvad siger de? De fortæller mig vittigheder. Jeg kan bare aldrig huske dem bagefter. Er det rigtigt? Ja. Nå. Ved du hvad, Robert, uden at afsløre for meget... Du ved, det er garanteret allerede i forvejen. Så kommer du nok ikke til at købe så meget cola den næste års tid. Nej, det har jeg fundet ud af. Og det glæder jeg mig også til. Jeg drikker over 2 liter om dagen. Nå, så er det måske ikke helt nok alligevel, Karsten. Var det svært for dig at vælge præmien? Jeg havde tænkt lidt på at tage barnet, men det tænkte jeg, det var nok allerede, at vi betalte. Men alligevel, Robert for fanden, jeg var hele vejen i Togo. Der er sammen langt i Togo. Ja. Og jeg tænkte, nu laver jeg et indslag, så vi slipper af med hende. Og så vælger du alligevel cola. Ja. Uah. Ja, du var ikke god, hva'? Og så fik Steffen, som jo tog billedet, han vandt jo gudskelov, Koshi, hva'? Og det rigtige navn er, det var vi jo lidt i tvivl om. Ja, det viser sig, at hun hedder Jok Pokpene. Jok? Ja, nu er det din datter. Det mindste, man kan forlange, det er, at man kan navnet på sin egen datter. Jok Pokpene, Koshi, hva'? Det var ikke i orden. Jok Pokpene. Sådan her ser hun ud. Ja, hun er en sød pige. Det er hun. Så vil jeg ikke lide børn. Hvorfor kan du ikke lide børn egentlig? Nej, det kan jeg også godt. Det var en joke.
Okay. Jeg tror ikke, den er så sjov i Togo. Nej, det er nok ikke. Men nej. Med meget stemme, vi har snakket om, vi skal skrive til hende sammen. Nej, det er meget godt. Så må du lige sende en cola eller et eller andet. Ja, jeg kan sende nogle penge, så jeg køber nogle cola. Ja, ned i kiosken. Men med det så i hvert fald... Jamen, tusind tak. Tillykke med hende. Jo. Og du tager den simpelthen direkte af... Jeg plejer at kalde min cola min kære. Det tror jeg da lige, vi skal have. Ja. Robert, hvad er det, du siger? Jeg siger, at jeg plejer at kalde min cola for min kæreste. Er der fordel ved at have en kæreste, der er cola? Ja, hun smager godt, og så skriver hun ikke af en. Ej. Kan du fortælle lidt om, hvilken cola du bedst kan lide? Ja, jeg kan bedst lide Coca-Cola, men det er jo lidt dyrt at drikke så meget, som jeg gør. Hvad er det, der gør, at Coca-Cola er så godt? Jamen, det er deres reklamer. Hvad for en reklame kan du specielt godt lide? Den, de kommer kørende i om julen med den der store lastbil der. Er det gudebilen? Gudebil? Ja. Og, hvad var det, Robert? Det var min cola. Det er en gudebil, den der. Hvad tænker du lige umiddelbart, når du ser den der lastbil? Det er en drøm, der går i opfyldelse. Nu kommer han. Nu er jeg godt af sportsjournalist i den, men prøv at beskrive, hvad du føler lige nu. Hudli hud. Er det godt nok flot? Og det er altså noget, der har trukket hele Sorø til. Puha. Hvad er det, halv liter? Der er 1000 halv liter cola her. Ja. Robert, det er 500 liter cola. Ja, nej, det er fandme fedt, det her. Det er guddrik. Ej, det er en grød. Ej, det er smagt, det her. Nå, vi ses. Det er som om, at ja, nu er den på vej væk, og Sorø bliver aldrig det samme igen. Nej. Det er okay at græde. Nej, det gør jeg ikke. Det er måske lidt senere. Men nu har jeg noget at glæde mig over. Ja. Nu forsvinder den. Nej, det er okay at være ked af det. Nej, det var fedt. Jeg giver lige et stik i hjertet, når den kører. Ja.